Så det bliver sikkert skide godt, som det plejer. Skål! Skål! Nå, så er man blevet funktionær. Pensionen tikker nu ind verden først. Færreste af jer bemærkede, at det ikke ønskede gaver. Det er jo rart med det tilskud. Ellers er man jo blevet godt kendt på havnen her. Og på kommunen. Altså hos borgmesteren og så. Jeg er glad for at se jer alle her i tårnet i dag. Udover jeg og gamle Tobias, er det vel de færreste, der har sådan et tårn. Nå. Ja. For det første, hvad er rigtige venner? Ja, se jer lige omkring. Nummer 2, hvad er lækre damer? Se jer lige omkring. Og for det tredje, hvad er rigtig kunst? Se jer lige omkring. Og husk så lige, vi tager også den kort. Nej, det gør sgu ikke. Skønt, I selv har vin med. Nå, 60 i dag. Og hvad så? Det er stadig pisse godt ud. Hvordan bærer du dig af, spørger mange. Jo, har en ung kone. Stiller jo visse krav. Og min krop er helt perfekt. Holder den med tennis- og træningscenter. Og mit hår er lækkert. Den er altså ikke for helvede. Har ikke ændret sig de sidste 20 år. Kredsløbet er helt i top. Den holder jeg med god rødlyd. Og indimellem går jeg sågar lidt til dans. Skål på den! Nå, tag nu for jer retterne. Blot gemt lidt rester til i morgen. Og Birgit siger, jeg er en dejlig og krævende mand. Børnene siger... Børnene siger, at jeg er en rigtig legefar. Og naboerne i nummer 12... Ja, vi leger. Ja, det er roligt. Jeg er klar over, at hun er tæt på. Og naboerne i nummer 12 siger, at jeg er en god gammel raregård katven. Og jeg selv siger, jeg er Peter Hæsk, og I har jo helt ret. Nu er vi så kommet dertil, kære gæster, hvor jeg rejser jer og råber hurra for mig. Op og stå med jer.